Hvad? Ja. Det ved jeg ikke. Jeg får lige sige, at jeg skal snart spise, men altså, episoden der bliver meget længere end det her. Jeg kan bare kutte det der ud. Hatchet. Hvorfor er det ikke... Nå, sådan der. Kiss my ass, tak. Den må meget gerne. Nej, lad dig være. Lad dig være. Lad dig være. Bum. Gå dog væk. Gå dog væk. Kan jeg tage hans pistol? Hvordan tager vi hans pistol på? Kan man ikke det, eller hvad? Oh, fuck, jeg fik et chok. Jeg tror, det var ham på den anden. Preach. I'll take point and reach observation. Whoa! Side. Interrogator has a back at door. Two sentries inside. Guards down. Thanks. This is.